Velkommen til e-læringsværkstedets Godt i gang med Adobe Connect video. Her vil vi se på, hvordan du får opsat dit udstyr, så du har den bedste forudsætning for god lyd og et godt billede. Men lad os komme i gang. Du skal have tilsluttet udstyret, det vil sige webcam og headset, inden du går videre. Så skal du sørge for at tænde mikrofonen. Det gøres enten på ledningen til headsettet, og hvis ikke der, så under lydindstillingerne i styresystemet. Højtalerne har du nok styr på, ellers kan du vel ikke høre, hvad jeg siger. Herefter er det en god idé at køre Audio Setup Wizard. Vi er logget ind i Adobe Connect, tryk på Meeting og Audio Setup Wizard. Det er en lille guide, som vil sende dig igennem nogle trin, der vil sørge for, at du har den helt rigtige indstilling på netop dit udstyr. Vi skal nu have opsat vores udstyr. Vi starter med vores webcam. Inden vi gør det, skal du huske at lukke alle programmer, som kunne tænkes at bruge dit webcam. Det vil sige Skype eller MSN Messenger. Vi højreklikker på det store område i midten og vælger Settings. Her er vi på kamerafanen, og her vil dit webcam typisk fremgå af listen. Du kan teste det ved at klikke på området med webcamet, og det virker. Herefter klikker vi på skærmen med øjet, og her skal vi have flash til at huske vores indstillinger. Så vi trykker Allow og Remember. Vi skal nu se på som det sidste, hvordan man aktiverer sit webcam og sin mikrofon, så man vil gøre det til hverdagsbrug. Vi trykker på Connect My Audio, og det ser ud til at lykkes. Det forudsætter selvfølgelig, at man har kørt Audio Setup Wizard. Derefter skal vi fat i webcamet, og vi trykker Start My Webcam. Den opmærksomme bruger vil have set, at der står Preview. Det betyder, at man lige tester, om ens webcam dur. For at de andre skal kunne se det, så skal man trykke på Start Sharing. Og det virker. Jeg håber du har fundet noget ud af denne guide. Ellers står vi på e-læringsværkstedet klar til at hjælpe, skulle du have problemer eller spørgsmål til denne fremgangsmetode. Tak for denne gang.